come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I dag har jeg besøg af en meget kendt sangerinde. Hendes navn er Annette Klingenberg. Jeg var vild med hendes Minimax, da jeg var 7-8 år gammel, hvor jeg altid rang rundt og skrullede med på den. Og hvis jeg er heldig, så får jeg måske lov til at nynne med i dag. Er det en mulighed, tror du, Annette? Ja, det er det. Ej, det lyder godt. Ja. Og Annette, hun har blandt andet skrevet den her bog, Livet er vigtigere, udover hun selvfølgelig har udgivet et utal af CD'er igennem årene. Annette, hvordan blev du egentlig opdaget som sangerinde? Jamen, jeg startede jo faktisk med at henvende mig til Pinklubben, da jeg var stor pige, tror jeg det var. Og det var Karen, hed hun, Karens Pinklub. Og så skulle jeg, ind og synge en sang, men jeg var jo meget generet. Så jeg bad faktisk om at få en brun papirpose, som jeg tog over hovedet. Og så var det også sådan en konkurrence. Og så sagde hun bagefter, jeg synes, du er rigtig god. Men det er altså et problem, sagde hun fremover. Der kan du også ikke have den der pose på. Og jeg var altså så generet, så jeg droppede det her, så jeg sang så videre. Så henvendte jeg mig til noget, der hedder Hagens Humørbus. Og det foregik noget med Roskilde. Der tænkte jeg, der skal du med til den her konkurrence. Og der blev jeg nummer to, hvor jeg sang en sang, der hedder Seemann. Hvad hed den? Seemann. Seemann. Og så var den på tysk. Nå. Men jeg kunne ikke tysk, så jeg sang sort. Nå. Men jeg blev nummer to, men der var ingen, der forstod, hvad jeg sang. Heller ikke dig selv. Nej, altså jeg tog bare alle de tyske ord, jeg synes, der lød, så det må have været noget forfærdeligt noget. Og hvor gammel var du da? Der har jeg været 15-16 år, tror jeg. Og så sang jeg jo ellers derhjemme på Salværksvej. Jeg sang nede i kælderen, og når min far havde jo forretning på første sal, så han stampede på gulvet, når jeg skulle tie stille, fordi vi havde sådan en badeværelse, så var der rum, så kunne jeg jo så synge dernede. Det gav god rumklang. Ja. Og jeg tror også, naboerne hørte det, men altså, jeg sang og sang. Og så blev jeg ældre, og så, hvad har jeg været, omkring en 20-21, så stod der i Ekstrabladet, kunne du tænke dig at komme på Danstoppen, kunne du tænke dig at blive den nye Gitte Henning? Ja, det kunne du godt tænke dig. Ja, fordi jeg kunne jo synge som, jeg kunne synge fuldstændig som Gitte Henning. Jeg kunne alle hendes ting udenad. Og det er også derfor, jeg har sådan en lidt forkærlighed for Louise, fordi Louise jo også kan lide Gitte Henning. Og så, Louise Esbjørn, ja, der også skal medvirke med programmet herinde. Ja, det er sjovt nok. Og så stod der, man skulle sende et bånd ind, og så tænkte jeg, så jeg gik ned i kælderen, der, hvor vi havde badeværelse, og lånte en Revox, tror jeg, en tandbærbåndoptager, der var i stykker, inde i farve, jeg sad med en knivtang og alt muligt. Og der sad jeg så og sang oven på Gitte Henning, hvor jeg sang Drøm, en lille drøm af mig, og så bare 16 år. Ovenpå, og så sang jeg en af Grete hvad er det, hun hed? Kikgaard, eller? Nej, hvad er det, hun hed? Grete Ingemann. Og så tog jeg ind til Ekstrabladet, og kom op og afleverede det på redaktionen, og sagde, det her bånd skal afleveres i samme stand, som det er blevet indleveret, fordi jeg var meget stolt af det. Og så sagde han, hvad er adressen? Det er Annette Klingenberg, Annette K., Annette Johansen, Københavns Telefonkiosker, kiosk 4, Rådhuspladsen. Fordi jeg kunne ikke få noget, hvis jeg fik brev hjem, så rev min far breven i stykker. Ja, det kommer jeg tilbage til om lidt, for din far var lidt af en speciel fyr. Og så sker der det, at Knud Ørsted og Johnny Reimer fatter interesse for det her bånd. Og Johnny fortæller, at han ringer til Gitte Henning og siger, jeg ved, det er dig, der har sendt det. Du har lavet skæg med os. Og Gitte Henning siger, jeg har ikke sendt noget bånd. Og så bliver han så interesseret, fordi det lyder som Gitte Henning fuldstændig. Men de kan ikke få fat i mig. Og de holder vagt ved Københavns Telefonkiosk, sådan rundt en, der var sådan nogen på. Der kommer jo ikke nogen, vel? Og jeg skulle jo betale, enten var det 25 eller 50 øre, hver gang jeg kom, for at høre, om der var post til mig. Og så arbejdede jeg på Nørregård på Strøget, fordi der søgte de nogen til at ekspedere, og tænkte, nu skal du være ekspedient, og du skal servicere en masse af de kendte rundt omkring i Danmark. Og det første, jeg blev gjort, det var at sætte ned i kælderen til at male sorte bøjler. Og så kom jeg sammen med en, der hed Ole. Jeg kaldte ham Lille Ole, fordi han var ikke så høj. Og så en dag, så møder han op på Nørregård på Strøget og siger, Annette, siger han,
De eftersøger dig i Ekstrabladet. Bondtalent eftersøges. En Annette Johansen, om jeg vil henvende mig hurtigst muligt til Ekstrabladet. Og så ringede jeg, og så sagde de, jamen de var meget interesserede i at snakke med mig. Og jeg tog så ind på Ekstrabladet, og der sad Knud Ørsted, og der sad Johnny Reimer. Og jeg svingede jo med mit lange hår, ikke? Du ved, man, når man er i den alder, det, ikke, så vil man jo gerne synes, at jeg havde taget pænt tøj på og sådan noget. Og så, jeg kan ikke huske, hvad vi snakkede om. Men det endte i hvert fald med, at de sagde, at jeg havde vundet konkurrencen. Og Elisabeth Edberg og Allan Mortensen og andre kendte havde også sendt ind det år. Så ja. Det er sjovt nok, at jeg lige vandt det år der, ikke? Jo, det er meget pudsigt. Så det var den måde, du egentlig blev opdaget på. Og så kommer vi tilbage til den lange historie om Minimax, og snart er der mere end 17 år siden senere. Fordi hvis vi går lidt tilbage i tiden til din barndom, nu har jeg jo læst din bog her, Livet er vigtigere. Ja. Og det er, at der er noget af en hård barndom, du har haft, Annette. Ja. Altså, vil du fortælle om, altså, du, alene bare for, at du bliver født nærmest? Ja, altså, da min mor opdager, at hun er gravid. Hun har jo haft nogle aborter, og hun bor jo sammen med en mand, som endnu ikke er blevet skilt. Han har 5 børn, voksne børn fra første ægteskab. Der er min far 50 år. Hun har jo fået en søn med min far, Allan. Og så de her 8 år efter, så finder hun så ud af, at hun igen er gravid. Hun var en slags elsker inden for ham, formodentlig. På en eller anden måde, ja. Altså, de havde jo fået et barn sammen, men altså, og hun boede også med ham ude på Saltværksvej, men de levede ligesom hver for sig, kan man sige. Og da hun så fandt ud af, at hun var gravid med mig, så tænkte hun, hvad gør jeg? Så hun kravlede op i pæretræet, vi havde i haven, højt op, og så lod hun så falde ned. Men som du kan se, ikke, så blev jeg jo der i maven, ikke? Så. Ja, heldigvis. Ja. Og det var vel også fordi, at din far var jo ikke nogen rar mand, vel? Altså er mit indtryk ud fra, når jeg læste bogen? Jamen nej, fordi han var, jeg tror slet ikke, han var interesseret i at få børn med min mor. Men fordi jeg har jo senere spurgt min mor, hvorfor brugte du ikke... Prævention? Ja, og det gjorde man altså ikke så meget dengang. Og da hun ventede mig, der sagde han, du skal ikke forvente noget som helst fra mig, sagde han så. Og det gjorde jo, at da hun så skulle føde, så sagde han, ja, men det ordner du selv, så hun måtte så tage, og det var mange penge dengang for hende, tage en taxa, ikke? Hvor hun, jeg tror, jeg blev født på Rigshospitalet. Og der blev jeg så født, og så blev jeg direkte derfra sendt til Hellerup, til sådan et børnehjem, hvor det var sådan nogle nonner. Der skulle tage sig af dig. Ja, der tog sig af mig. Og da jeg skulle døbes, så sagde han, at han ville ikke have, at jeg fik mit navn. Det ville hun altså, af min fars navn. Så hun sagde, jamen uanset hvad, Alfred, sagde hun så kommer hun til at hedde dit navn. Og det var altså så Annette Klingenberg. Ja. Og der sad jeg så på det her børnehjem, og jeg kan forstå, at jeg har været meget livlig. Hvor længe var du på børnehjemmet? Jeg har været omkring 5,5 år. Indtil du var 5,5 år, var du på børnehjem? Ja, og min mor kom, men der gik nogle gange lang tid. Så ind imellem, 2 eller 3 gange, blev jeg faktisk adopteret væk. Ja. Men en gang, der var man ude at se, der gik det ikke. Og jeg mener, at hun sagde til mig, at hun siger, at hun ikke har skrevet under, men det mener jeg, at hun havde gjort, men de kunne i hvert fald ikke finde papiret. Den sidste gang, jeg så blev adopteret, var til en... sagde min mor, meget velhavende familie i Klampenborg. Det ærger mig sådan over i dag. Ja, fordi selvom du kom hjem til dine forældre, så var du ikke en speciel god barndom, du havde der. Nej. Så det vil sige, at du blev bortadopteret nogle gange, og da du så er 5,5 år gammel, vælger din mor så at tage dig hjem i huset min igen? Min mor siger, ved du hvad, Meta, siger min mor, jeg flytter hjem til dig. Og det er din mormor? Ja, eller? Og det er min mormor. Og så siger min mormor, der har min mormor vel tænkt, fordi min mor havde jo et barn. For en forrige mand, som hun havde haft et forhold til. Og det er ikke Allan, vi taler om? Nej, han hedder Jørgen. Ja. Så Jørgen og mig, Allan. Allan og mig havde samme far, men Jørgen, det var vores halvbror, kan man sige. Som var nogle år ældre igen. Ja, han var igen 8 år ældre, ikke? Så han var altså 24, ikke? Ja. Nej, han må have været 16 år. Ja. Han boede hos min mormor, og min mormor var ikke interesseret i at få min mor og Allan ind. Så hun sagde, nu henter du Nette. Fordi så kan han ikke smide dig ud. Hun kaldte ham skrædderen.
Og så gik min mor ud, og så hentede hun mig derude i Klampenborg og tog mig hjem. Og så blev jeg så, kan man sige, jamen, jeg klarede mig allerede selv, for jeg var ganske lille. Jamen, ja, fordi hun tog dig jo ikke hjem af kærlighed. Nej. Hun tog dig hjem af praktiske årsager, for hendes egen skyld reelt set, ikke? Jo. Det må være lidt hårdt, altså for sådan en lille pige, at komme hjem i et hjem, hvor man egentlig ikke måske føler den kærlighed, som selvfølgelig, ja, du har du ikke været vokset op, men den kærlighed, som andre små børn har fået, og andre små piger har fået på det tidspunkt. Ja, det er fint. Og jeg må ikke komme ned i forretningen, så min far ville slet ikke se mig nede i forretningen. Han var skrædder, sagde du før, Han har syet hele sit liv, kan man sige. Han elskede at sy, ikke? Altså, han var den her skrædder, hvor man sad med benene i skrædderseng op på bordet. Ja. Og han havde også sin søn fra første ægteskab. Han kom også ind i firmaet. Så de to, de sad jo i den forretning der, hvor han syede både herretøj og dametøj. Han gik så til sidst år kun til herrekonfektion. Og han var jo typen, at hvis der kom en kunde ind, og han sagde, ja, hvad kunne jeg hjælpe med? Jamen, jeg vil gerne se på noget tøj. Og min far sagde, hvad kunne de tænke dem? Vi har det her, det kan jeg så sy til dem. Og hvis så kunden følte på stoffet, så sagde min far, er der noget galt? Nej, jamen, hvis de ikke tror på, hvad jeg siger, så kan de godt gå ud af forretning. Så kunden måtte ikke engang føle på stoffet. Han var en speciel mand. Han var meget, han kan meget ikke have speciel. Mange kunder. Eller også, så de kunder, han har haft, været ret overbærende. Jamen, så havde han det, der hedder et slankespejl. Det har jeg den dag i dag. At når kunderne kom ind i forretningen, så sagde han, når han havde syet tøj, hvad synes de? Ej, de kunne ikke forstå. De så så godt ud hos min far. Og når de så kom hjem, selvom han havde syet tøjet flot, så var de jo alligevel. Det er kraftige. De var bare flotte slanke i det her spejl her. Så det er spejl, der gør en slankere? Ja. Det spejl, det må jeg låne af dig. Ja, det har jeg. Så får jeg ikke bemærkning over fra vores producer. Ja. Nej, det er meget sjovt, ikke? Så han havde, at når han havde udsalg, så stod han i døråbningen. Når der så kom folk ind, så sagde han, de kommer altid, når det er udsalg. Kan de så komme ud af forretningen, sagde han. Jeg vil ikke have, de skal da ikke, når de ikke handler hos mig til daglig, så vil jeg heller ikke have dem ind. Nej. Så, lidt speciel herre. Meget, meget speciel. Og altså, han var heller ikke bange for at slå på tæven. Har du selv været frem over for Allan? Ja, blandt andet. Måske ikke, men hvor du også har fået nogen på hovedet, når du har brugt at beskytte din bror og sådan ting. Altså, min mor gemte Allan bag en sofa, når hun gik på arbejde, for han havde ingen sted at bo. Min mor må vel ikke have ham. Og han var jo de der. Ja, han må have været 8. Han er vel 9, 10, 11, 12, 13. Så må han jo have været en 13 år. Så og en dag, så havde vi kørt, min far var kommet op, og så sagde Allan, skynd dig. Jeg kan høre, han åbner døren, og så gemte han sig bag sofaen, og så sagde min far, han havde, så kunne han have sådan rigtig fidel stemme. Nå, lille Nette, hvordan går det? Ved du, hvor Allan er? Ja, det ved jeg ikke, sagde jeg så. Jeg var jo ikke så gammel igen. Og så sagde min far, ved du hvad? Du får et par røde laksko af mig, hvis du fortæller, hvor Allan er. Han er bag sofaen, sagde jeg. Og så sagde Allan, møgeunge, ikke? Og så begyndte min far jo selvfølgelig at slå løs på ham og alt det her, og jamen, det var noget værre noget. Okay. Og det var jo sådan, at i al den tid, jeg boede hjemme, allerede da jeg bare blev en lille bit smule ældre, hvis jeg ikke var inden for døren inden for et vist tidspunkt, så låsede han døren. Så i min ungdom sov jeg ofte nede i skuret sammen med kattene. Vi havde skur derinde. Og hvis min mor var faldet i søvn og ikke kunne høre mig, når jeg kastede en sten op på ruden, jamen, så sov jeg inde i skuret sammen med kattene. Og det var jo, det kunne også være om vinteren. Det må have været frygteligt koldt. Altså frygteligt. Mine tanker vil jeg skrive ned og sende dem til dig. Som en hyldest fra mit hjerte vil jeg sige. Tusind tak til alle jer, der gav så meget, så at jeg har en dagbog fyldt med minder indeni. Jeg ser øjne, der kan smile, føler hånden, som er blid, hører stemmer, som er milde, hvert et minde har sin tid. Jeg skriver lidt, mens tiden går, og jeg takker for de gode år i hjertets minde på, du altid står. Mit hjertes minde på er gemmested for alt, jeg glædes ved. Tusind sider har jeg skrevet, måske flere. Nogle har fået ganske mange, andre har jeg nævnt et sted. Alt er et dejligt minde, hvad en stier. Mm.
som jeg aldrig ser igen. Mellem linjerne i bogen har jeg dig. For vi havde kun en time, men fik meget ud af den. Disse strofer er en hilsen sendt fra mig. Jeg ser gamle, jeg ser unge, jeg ser både far og mor. Mine tider der var tunge, da de fandt de rette ord. Jeg skriver lidt, mens tiden går, og jeg takker for de gode år. I hjertets mindebog, du altid står. Mit hjertets mindebog er gemmested for alt jeg glædes ved. Tusind sider har jeg skrevet, måske flere. Nogle har fået ganske mange, andre har jeg nævnt et sted. Alt er et dejligt minde, hvad den siger. Mit hjertets mindebog er gemmested for alt jeg glædes ved. Tusind sider har jeg skrevet, måske flere. Var der ingen, der gjorde noget? Altså, der må der være altså, skole eller andre, må der på en eller anden måde have lagt mærke til, at denne her lille pige gik for lyd og koldt vand? Slagteren vidste jo inde ved siden af. Jamen, der, naboen må jo have vidst det. Ja. Jeg kan ikke forstå. Der var et tidspunkt, hvor min far havde slået mig sådan. Og så slagter Larsen inde ved siden af. Jeg kan ikke huske, om det var ham eller konen. De har altså sagt til min far, at hvis de hørte en eneste gang det her, så ville de så gå til myndighederne. Og så slog han mig jo bare, men i mindre målstok, kan man sige, ikke? Altså. Og hvad udløste de her tæsk? Altså var det, hvis man sagde noget forkert, kiggede forkert? Jamen det kunne være, at hvis jeg ikke havde hørt, at han var kommet op ad trappen, når jeg var på første sal, og jeg hørte radio, så sagde han, at jeg brugte strøm. Og så var han gal over, at jeg havde hørt radio. Jeg måtte heller ikke have lys om vinteren, når jeg. Jamen, hvis du skulle lave lektier eller du skulle læse på noget, så skulle jeg jo også have lys. Jeg sov inde i spisestuen, der havde jeg sådan en ottoman, hvor jeg sov på. Der kunne han også slå lys på mig, fordi han havde set, at jeg havde haft noget lys tændt, når han gik forbi. Han kunne se, at der var sådan en lysstribe, når han gik ud på toilettet. Vi havde sådan et toilet ud på trappen på første sal. Når han var i dårlig humør, kan man sige, ikke? Og min mor var jo en lidt kraftig dame. Og når hun oplevede, at der var nogle problemer med ham, så sagde hun, Alfred, sagde hun så, tag dine briller af. Og så gav hun ham en Så fik han nogen på hovedet. Og jeg kunne ikke lide, at min mor slog min far, fordi jeg synes, at sådan noget, det må ikke ske. Og jeg, så holdt jeg med min far, fordi jeg synes jo, det var synd, hun slog min far, ikke? Så det var jo et værre liv, altså vi. Og de boede jo hver, de sov jo i hver sit rum, ikke? Ja. Og han havde en rokokkestue, der måtte jeg ikke komme ind. Der købte han ting alle steder fra, dyre ting. Den låste han med en nøgle, så man ikke kunne komme derind, ikke? Ja. Men familien måtte ikke få nogen penge, og det måtte de klare sig selv. Og vi spiste hver for sig. Min far havde et lille bord i køkkenet. Først spiste han, min mor lavede mad. Og så når han var færdig, så var min mor også begyndt at spise. Så kom jeg så ud bagefter. Og jeg lærte jo aldrig at spise med kniv og gaffel. Jeg sad jo altid kun at spise med gaffel, kan man sige. Så jeg sad og skubbede med venstre hånd, ikke? Ja. Så. Og du har også fortalt lidt omkring, altså jul, det brød din far så slet ikke op. Nej. Holdt de aldrig jul hjemme hos jer så? Jo, vi holdt jul. Min mor gik ud og købte juletræ. Og når vi så skulle pynte juletræet om aftenen, så var det for at være sådan et juletræ. Da han så skåret det over, så der blev det sådan et juletræ. Fordi han kunne ikke lide et stort juletræ. Men han blev ned i forretningen. Han kom op, når han skulle spise, og så gik han ned i forretningen igen. Så min mor lavede julemad, men der var ingen julestemning. Og jeg gjorde det som regel, at min mor faldt jo så i søvn. Så jeg tog tøj på, og så gik jeg ned. Og så gik jeg ned af Bøgevang blandt andet. Der gik jeg ind i haverne. Du kunne jo kigge ind af vinduerne. Og se andre holde jul. Jeg kunne se, når de andre de holdt jul derinde, og de dansede rundt om juletræet. Ikke? Og mor sagde, hun var godt klar, når hun vågnede. Nå, har du været derhenne, Nette? Hvad skulle hun gøre, ikke? Ja.
Og jeg fik praktiske gaver, og ved juletid... Ja, hvis du overhovedet gav, din far gav. Du har selv på et tidspunkt med, at din mor var efter ham, fordi han ikke havde givet nogen gave, og så kastede han bare en dag. Vi havde 2 kroner, og så sagde min mor, sagde han, hvorfor står hun og glor på mig i døren? Så sagde min mor, jamen Alfred, sagde hun så, det er jo jul, så du må jo give hende en gave. Og så tog han 2 kroner op af lommen, og så tog han og rullede den sådan hen ad gulvet, Og det er jo i og for sig nedladende, ikke? Jo. Men for mig betød det meget, fordi det var ikke en gave i og for sig, som jeg skulle bruge. Men jeg vidste, at de 2 kroner kunne min mor købe mange ting for, ikke? Så det... Og min mor sagde, hvor er du nederdrægtig, sagde hun. Og jeg har ofte tænkt på, hvorfor gik min mor ikke sin vej? Men dengang, Stig, for at få en lejlighed, der skulle man være gift. Og da hun jo ikke skulle flytte med min far, så var hun jo enlig mor, ikke? Til 2 børn nu, ikke? Så det var jo umuligt at få et sted at bo, ikke? Derfor blev hun jo i det her kat og hund forhold, kan man sige, ikke? Ja, det må have været forfærdeligt. Har det haft nogen betydning, altså den her barndom og hård opvækst, hvad betydning har det haft for dig senere hen i livet? Altså, jeg kan huske, når min far kaldte mig et proletarbarn, han sagde, du er en proletar, så sagde min mor, hvis Annette er et proletarbarn, så er du et proletarfar. Jeg kan huske nogle gange, at når de skændtes, og min mor gik, hun kunne godt gå og så blive væk 1 eller 2 dage, så var hun måske hos naboen en eller anden og sove. Og der kan jeg huske, allerede dengang, jeg var ikke ret gammel, der tænkte jeg, jamen der er kun én ting, det er, at jeg kan ikke leve mere. Så jeg løb ned på vejen, og der nogle gange løb jeg ud på vejen, fordi jeg gerne ville have, at der var en bil, der skulle ramme mig. Og det gjorde jeg faktisk i flere år. Det er jo helt underligt, at jeg aldrig blev ramt. Mm. Jeg blev selvfølgelig skældt ud af bilisten, der nåede at stoppe. Men tænk en gang, at man kommer så langt ud, at man ønsker at blive kørt ihjel, ikke? Jeg var jo ulykkelig, fordi... men alligevel kunne jeg godt lide at synge. Og jeg var jo glad for livet, og jeg elskede min mor, ikke? Det. Og du har et positivt sind, kan jeg jo sige. Nu kender jeg dig lidt bedre, men du er jo et positivt menneske, der altid smiler og er glad, på trods af den her hårde opvækst, ikke? Ja, og jeg sang, så naboerne, om sommeren der, så skulle de jo have frokostbord derinde. Og så satte jeg mig i gyngen, og jeg vidste, de skulle have frokostbord. Og så sang jeg jo alle de her sange, som min mor kunne gå med i lunden, så spidser vi munden, ikke? Og så kom fru Larsen og sagde, ved du hvad, Nette, kan du ikke bare stoppe? Og så på den måde fandt jeg ud af, at jeg fik slik og sådan noget, hvis jeg stoppede, ikke? Så. Og engang havde jeg så meget fart på med gyngen, så jeg faldt af gyngen og ind over plankeværket og ned i deres. De havde sådan et bassin med guldfisk. Og jeg slog mig dårligt nok, ikke? Men altså... Og, hvem fisken overlevede de? Ja, det gjorde de ikke, men altså, det tror jeg ikke, om der er nogen af dem, der døde. Og når Svend havde fødselsdag, så blev jeg ikke inviteret, fordi min far var jo så styg. Men jeg vidste jo godt, det var fødselsdag derinde, så jeg gik jo ind og bankede på døren. Og så sagde fru Larsen, nå, det er dig, Annette. Ja, du er jo ikke inviteret, sagde hun. Men så kom jeg ud i køkkenet, og der fik jeg chokolade, og så fik jeg lagkage, ligesom de andre. Jeg kan ikke forstå den dag, Stig, hvorfor jeg egentlig ikke kom ind til de andre, vel? Ja. Så sad jeg jo der, og så en gang fik jeg lov til at invitere Svend ind til noget fødselsdag, jeg havde. Og han havde en dukke med. Og så tænkte jeg, nej, hvor er den sød. Og så spurgte jeg ham, om vi skulle lege. Og så kastede jeg dukken helt op i luften. Og der røg den op i æbletræet, der blev den ind til den døde mange år efter. Vi kunne ikke få den ned. Utrolig historie. Ja. Annette, nu har vi jo fået hørt et par af dine dejlige sange her. Og vi når snart ikke mere i det her program, men så skal vi snakke videre igen næste uge, har jeg besluttet mig for. Ja. For du har så mange historier at fortælle. Ja. Og det her med din barndom, som jo har været i mine øjne ganske forfærdeligt. Ikke? Der skal vi høre lidt om, hvordan du kom videre i dit voksenliv, og hvordan du egentlig gik hen og blev opdaget. Ja. I spillet Minimax, der blev et stort hit for dig, og starter du mere end 17 år. Ja. Det skal vi høre her i næste uge. Men inden vi slutter helt, så synes jeg lige... Den der juleaften, du fortalte om her i bogen, for eksempel, hvor at du kommer over, du er ude at gå, og du... Og jeg bliver inviteret ind. Du bliver inviteret ind hos nogen. Og de må have vidst, føler jeg, når jeg læser bogen, hvor hårdt du har det hjemme, fordi de siger, der ligger vist en gave under juletræet. Var det ikke noget med det? Jo, men det foregik sådan der, at der var børn derinde. Jeg tror, de har lavet en aftale med en af børnene. Altså, en af de andre skulle nok have haft den dukke. Ja. Og så
har man skiftet navnet ud, fordi det har man jo nok ikke vidst på samme måde. Så det, det gjorde, hvis du fortæller historien her, det var jo, at de her mennesker, de... Ja. Du kom indenfor hos dem og fik lov til at sidde og fejre jul, mens din mor lå og sov, og din far gad ikke fejre jul, og stemningen var dårlig derhjemme. Og så blev du inviteret ind her, fordi de fik øje på dig ude på gaden, eller? Nej, der går en ud, han går ud, at måske skal have frisk luft, og så siger han, jamen det er jo skrædderens datter, der står der, siger han så, ikke? Og vil du ikke med ind, siger han så, ikke? Og så kommer jeg jo med ind, ikke? De har vel synes det var synd for mig. De kender jo nok lidt til det. Ja. Et barn, der står udenfor juleaften, helt alene. Ja. Og jeg skal også sige, Stig, at det er meget vigtigt at sige, at jeg elskede min mor over alt på jorden. Og jeg elskede hende også, fordi jeg synes hun havde det hårdt, og hun var fattig. Og jeg synes det var så synd for hende. Og også fordi hun var lidt kraftig, det synes jeg også var synd. Fordi jeg kunne godt se, at det kunne være svært, når man var kraftig. Hun var meget selv ked af, hun spiste jo godt, ikke? Men hun var også i mange stunder, hvor hun meget, meget sød ved mig. Hver søndag hentede hun rosenbrød, så fik vi kaffe og rosenbrød. Altså, når min mor formodet havde overskud, det var ikke sådan, at min mor var ond ved mig. Men jeg tror bare, at det der med... Hun havde ikke overskud til at tage sig af dem. Hun havde ikke overskud. Og man kan sige, uanset hvad, som børn, og selv når en far, der behandler sig dårligt, så elskede du også din far, som du skriver i bogen her i hvert fald. Ikke? Og sådan er det vel med børn. De har ubetinget kærlighed til de voksne og til deres forældre, uanset hvor dårligt det egentlig bliver behandlet. Men for lige at afslutte julehistorien, inden vi slutter programmet her og vender tilbage igen næste uge, jeg så blev inviteret derind, og de havde under juletræet en gave, hvor der stod Annette på, hvor der var en dukke. Ja. Og som om det ikke var nok, så var der en anden ting under juletræet, også nemlig en pakke til Annettes mor. Ja. Det var et tørklæde. Ja, som du tog med hjem og gav til din mor, der også blev rørt. Og det var så fint, så hun brugte det stort set næsten aldrig, fordi det skal jeg jo på til fin brug, men vi kom jo aldrig nogen steder, vel? Så, hun sad og græd, hun var jo så glad for det, ikke? Altså, det er også flot, at de mennesker, de har det overskud og viser interesse for en lille pige og hendes familie, eller hendes mor i hvert fald, ikke? Annette, jeg glæder mig til at snakke med dig igen næste uge. I vi når ikke med i dag. I lige måde, Stig. Og det var slut på Welcome to My World med sangerinden Annette Klingenberg. Vi vender tilbage igen næste uge, og jeg håber, I kigger med. Mine tanker vil jeg skrive ned og sende dem til dig. Som en hyldest fra mit hjerte vil jeg sige. Tusind tak til alle jer, der gav så meget, så at jeg har en dagbog fyldt med minder indeni. Jeg ser øjne, der kan smile, føler hånden, som blid, hører stemmer, som milde, hvert et minde har sin tid. Jeg skriver lidt, mens tiden går, og jeg takker for de gode år i hjertets mindebog, du altid står. Mit hjertets mindebog er gemmested for alt, jeg glædes ved. Tusind sider har jeg skrevet, måske flere.